Vil du gerne minimere chancen for skader på din skiferie? Her er der et par af de ting, jeg gør for at holde mine led og muskler og form i forhold til at kunne have en hel sæson på ski uden at få nogle skader. Du kan eventuelt få dem hjemme og bruge dem til at træne op til din skiferie, så vi kommer sikkert hjem.